Jeg vil gerne lige vise dig en ting mere, vi har her på Düsseldorf. Vi har sat en North op med et soltag på her foran, uden front i. Så du får lidt mere luft og plads til at have nogle møbler og en ekstra stol. Og det giver bare noget mere luft i sådan en kamplet her. Hvis man kommer med indenfor, så er det jo super hyggeligt herinde. Dejligt miljø. Vi har jo de traditionelle stinger her, du bare skubber ud, når du sætter den op. Det tager ganske kort tid at sætte den op. En godt pejlemærke altid, at den her linje her, den skal være vandret, så ved man. Så er man tæt på der, hvor man skal være. Og så bare spænd ud, så taget er godt spændt. Men ellers har du jo igen to sovekabiner. Den ene her, den er blevet lavet til en bænk, så du kan sidde to mand her og to mand i en stol. Ydermere så har vi sat en skjort ind på garderobebøjlen herinde. Hvor du har mulighed for at hænge lidt tøj. I den her North har vi sat et all-around køkken i, så du har to skuffer. Et rigtig fint gasblus med to store gas. Og under her, der har du igen din hylde til at kunne fylde diverse tallerkener og pander osv. på. Herover der har vi vores 10 liters vandtank med pumpe, hvor du bare lige tænder her, så kører den. Din opvaskebalje og tørstativ til de rengjorte tallerkener. Og vi har myggenet herude foran for at give noget godt ventilation, når du står her og konkurrerer. Der er bare lige at rulle vinduet op, og så har du luft ud igennem her. Det samme har du mulighed for at gøre over den anden side, hvor du kan lyne siden af her også og tage en verandastang på tværs, og så har du et åbent vindue også. Og du kan også købe mulighed for at lave et annex til.